Neymar får fat i den. Der er plads ude i højre siden. Suarez, god første berøring og så afslutning og scoringen. Der er spillet 6 minutter og 18 sekunder. Det sker her fra Neymar. Altså det er jo faktisk 30-35 meter ned. Og hele tiden undervejs. Jeg ved, hvor Suarez er. Han behøver ikke kigge op. Det er rigtig godt afsluttet, men meget sker jo egentlig her. Noget af det alle hold, de ved mod Barcelona. Altså de vil gerne have den i omstillingen her. Det er de så farlige. Med Ryan, jamen han ved jo også. Altså det er der mod langt hjørne, at de fleste angriber gerne vil afslutte. Ja, det starter altså med et katastrofalt boldtab op på midten. Det er jo sideforskydning. Lad os lige tage den her med, for den står 2-0. Og det er klasse eksekveret igen. Den første, den var flot. Den her, der kommer her fra Busquets. Den er god. Vi ser, at han ikke er offside. Den der tilbage. Så er tredje og næstsidste fod er lige så gode egentlig som afslutningen her. Men fabelagtig af Neymar. Også et af at præcision. Han får ligesom dæmpet bolden tilbage her. Nej, det er Vidal. Det er fremragende lavet. Ja, det er altså to gode første berøringer, det der. Ja, det er det. Iniesta, så sætter han altså fart. Der kommer temposkifte. Ej, hvor er det lækkert! Det er fuldstændig... Jeg er lidt tvivl om, at der er et gram af tilfældighed i den sidste sekvens, hvor den ender over ved Messi. Følg ind her. Er det godt? Nej, det er fuldstændig med vilje fra Suarez også, at bolden kører. Fordi vi er derinde. Ved du hvad, de er jo numerisk egentlig i overtal Valencia. Men mange af de løb, der kommer egentlig også fra Messi, som har udgangspunktet ude på kanten som sådan. Det er jo et løb, der kommer ind centralt fra en 8 eller en 10'er position, hvor han ender helt inde ved Matt Ryan, som bare kan vente. Ja, det ligner altså en skolegårdsscoring. Stille og roligt vipper han den køligt over i... Neymar får fat i den. Der er plads ude i højre siden. Suarez, god første berøring og så afslutning og scoringen. Der er spillet 6 minutter og 18 sekunder. Det sker her fra Neymar. Altså det er jo faktisk 30-35 meter ned. Og hele tiden undervejs. Jeg ved, hvor Suarez er. Han behøver ikke. Ja, det starter altså med et katastrofalt boldtab op på midten. Det er jo sideforskydning. Lad os lige tage den her med, for den står 2-0. Og det er klasse eksekveret igen. Den første, den var flot. Den her, der kommer her fra Busquets. Den er god. Vi ser, at han ikke er offside. Den der tilbage. Så er tredje og næstsidste fod er lige så gode egentlig som afslutningen her. Men fabelagtig af Neymar. Også et af at præcision. Han får ligesom dæmpet bolden tilbage her. Nej, det er Vidal. Det er fremragende lavet. Kig op. Det er rigtig godt afsluttet, men meget sker jo egentlig her. Noget af det alle hold, de ved mod Barcelona. Altså de vil gerne have den i omstillingen her. Det er de så farlige. Med Ryan, jamen han ved jo også. Altså det er der mod langt hjørne, at de fleste angriber gerne vil afslutte. Ja, det er altså to gode første berøringer, det der. Ja, det er det. Iniesta, så sætter han altså fart. Der kommer temposkifte. Ej, hvor er det lækkert! Det er fuldstændig... Jeg er lidt tvivl om, at der er et gram af tilfældighed i den sidste sekvens.